Klar Taxa får med Giovanni, som fortæller os. Det er den mest civiliserede af dem. Vi havde sådan en herrum, hvor der bare med cigar, nu sad de med whisky og sådan noget med store led. Fordi jeg ved ikke engang, om jeg er tilbage fra Frankrig. Det ved jeg ikke. Er det film? Det er det, fordi det er i starten af... Ja, en lille smule. En lille smule film. Det starter med dig. Ja, jeg starter den 4. Første weekend. Så det kunne godt være, at jeg først kommer hjem i weekenden. Ja, så kan du komme. Jeg tager Nikolaj. Hold kæft, vi får det. Så du ikke de øjne der? Hold til. Men hvis det altså skal være Heide Park den ene dag, så overnatter vi, og så er det... Jeg synes, vi skal have det der sommerhus. Du har ingen penge, du sidder og laver nogen penge. Det